Narfisse! Det var min mening. Hvad synes du om Il Porno Pizzeria? Nogle gode pizzaer, der er masser af ost på, så jeg er glad. Jeg fik ikke min D-Pain, mand! Det er racisme. Nick han vil gerne på Pan. Nej, Jo. fordi Pain er lukket. Ja, det er det. Det er Klub Christoph nu. Bare Christopher. Og det hedder Daniel, fordi... Ja, det ved jeg. Jeg var der ikke nytårsaften. Ja, det gjorde. Hvad for noget? Ja, jeg var på hovedbar. Ja, du skulle da også. Nej, jeg var der ikke. Jeg var fuld. Nej, jeg var der ikke. Jeg var fuld. Nå, det er ikke Det kender vi ikke noget til. Ja, ja. Nej.